Ja, så lærer den. Det er jo det, så lærer den måske af det, ikke? Det er en ellers vanvittigt. Jamen, det ser jo resten af turen så fint ud, ikke? Når de sådan lige afstand der og ikke svarer, så er det jo svært, fordi så ender du på et eller andet halvt, så må du bare lade den. Altså, Og den har så relativt stor galoptræning, eller det er pænt op ad bakke. hun sidder bare stille, og så man gør noget vildt, ikke? Fordi først lidt til passer det ikke, så må man finde ud af det. Ja. Så er det Den, der laver fejl, kan man sige, så er det ikke som han begyndte at springe højt på nu. Han skulle bruge sin første store klasse derude, så skulle selvfølgelig lige gå en MB ind i en lille hal inden. Den måler hen til etteren, han ville bare ikke noget, den svarer bare ikke for noget som helst, og det er samme hen til toeren, han får den selvfølgelig godt nok kæmpe over, han gjorde bare som hen, så lige med 3-4, det er så kæmpe opgangssport igen, han er rundt i vendingen, så den der, han slet ikke for alt noget, vel? Han er bare tøjler, og så klapper den ind i den første, og så tager den akavet op, og så klapper den ind i den